Det er den vej, når du skal... Nej, jeg har... Det har jeg prøvet, det der. Det er ikke dumt nok til at prøve 2 gange. Det er ikke dumt nok til at prøve. Det er bare fangen, ja. Vi starter. Ja. Alle sammen med, alle med. Alle har telefoner, alle har kamera. Du er ikke stået op. Jeg tror, jeg er syg. Jeg kan formiddag. Jeg kan lugte det. Søtte, det lugter ligesom dengang du spiste perleløg. Ved du hvad, det lugter lige sådan, som da vi savede den grås. Ja, ja. Der, hvor vi fik det gode vej. Der havde vi også lidt problemer med at trække vejret. Das ist, wenn meine Mutter mag Sauerkraut. Was ist das? Meine Mutter mag das Sauerkraut. Ja. Det er noget... Jamen, det lugter bare dårligt. Altså, det der video på Facebook... jeg kan se med det. Sådan der kører jeg. Så har jeg taget min. Ja, jeg vil ikke. Jeg vil. Ja. Men det er der, jeg skal åbne. Jeg kan fedt at se det snot i det så længe. Hvis ikke den åbner, så finder der ikke ordentligt tryk. Snart der kommer knejder, så er hun på. Ja, det er jo det. Jamen, jeg troede, vi havde en. Så var det en hvidløgsgræsser, der tog ud og slukke. Jeg blev lige så stolt. Jeg troede, det var Kim, der blev involveret. Det er når, der bliver for gammelt, det der. Det er for gammelt. Ja, det er for gammelt. Men altså. Vi skal hjemme så sidste år. Ej, det er rigtig så dårligt lugt, hvis surstrøm det vil. Prøv lige smag på den her. Tak, Michael. Nu er der gået 4 minutter med at åbne den. Vi skal være færdige med 2, for det her... Jeg tror, jeg er så glad for det her. Jeg er en syg biolog. Jeg har ikke venner. Det ser godt ud, det der. Det er rigtig sundt. Det skal vokse lidt på. Ja, jeg tror, de er helt. Festen igen. Hvor er festen igen? Det er gøl, eller hvad? Jeg fik sådan en dåse, og der var sådan en stil. Det var jeg efter den der 2.000 år gammel, den er... Den er da ulækker. Den er ulækker. Der er kun ben. Jeg har et stykke brød, og jeg har smør her. Ja. Vil du have et stykke brød med smør? Vi deler bare det. Okay. Det var rigeligt. Altså, I slipper ikke knejder, vel? Skal I op med? Ja, det skal de. Så hvis du spilder på dig selv, så sover du ude i nat.
Så skulle jo egentlig have haft vores barberskjorte på der. Og vi deler bare den der i tre. Hvorfor se? Det er lige noget, der bliver spist, så kan jeg sætte op igen. Ja. Jeg tror kun, det er over en par. Meget mere herovre. Nej, for satan, mand. Nej, kan du ikke derovre? Der kom lige en ven før der. Lugter det ikke sådan? Vi skal have noget. Æblerøg lugter der. Lugter ikke dårligt. Han jo er tysk. Den lugter sådan, som om der ikke har masken. Det er dårligt. Skal du drikke dig, eller hvad? Bare lige hjørne på den, så er jeg glad. Er der flere, der vil lukke? Det lugter sådan. Det er så røv på dåse. Ja, det er ikke mig, men det er jo lidt mærkeligt, de to. De er jo ikke så hurtigt. En lille stik til mig godt. Ja, det er Ej, for du ryster helt. Prøv lige at se, hvad skal tage på det. Hvor er jeg ved at breve? Ja, det tror jeg. Du må ikke kysse mig næste. Må du se. På samme tid. For helvede, hold. Daniel, du ryster. I har været sammen for mange år. Du ryster han også. Det er egentlig, der har lavet den udfordring. Men det er jo mere brændt end fisk. Ja, det er det faktisk. Det var på den måde. Jeg kan sige, hvad det er. Det er jo ikke engang fisk. Ej. Og så knør jeg ikke. Ja, kom så. Hvor er I nu? Kom så. Må jeg lige se kæmpe Jeg skal slet ikke have så meget der, mand. Jeg skal have sover jo. Ej, det er da ikke noget. Tag nu en ordentlig. Velbekomme. Hvad var skål? Nej. Jo, nej. Jeg må det ikke få. Daniel, kom så. Frederik, så skal den der over. Kom nu, Daniel. Kom nu. Jeg står og klipper. Hvorfor har jeg fået det med mindst på? Du har fået det, din idiot. Frederik, tag den nu. Frederik, han skal have mere på. Nej, prøv at holde handen op. Jeg kan nå at spise det nu. For helvede, hold. Jeg fik det kun lige på tungen. Nej, det kan jeg ikke. Jeg fik det på tungen, det er nok. Er det en, jeg vil prøve? Ja, jeg har sgu det så. Skal synge det, mand. Kom her. Vis mig, hvordan man synger det her. Godt, man ikke det. Vi vil da ikke tage maden fra dig, Holger. Jeg fik det kun lige på tungen. Det var nok. Øj, hvor er det stygt. Jeg er jo på at dø.
Nej, jo. Er det klar? Nej, det er virkelig lækkert, det her. Mit, jeg tror, det er fordi, jeg har så meget fisk, det smager bare selv. Det er den lugt der. Så prøv at tage den her. Jeg tror, det kommer bag på dagen. Jeg nåede ikke at få det i munden. Jeg nåede lige at røre det i tungen. Ej, du skal bare lade være. Det er bare på længe. Det er svært at synge. Ja, lige præcis. Frederik, prøv lige at komme. Altså, prøv lige at tage en ordentlig sniffer. Ja, nu har du så meget på det også. Bare tage en ordentlig. Kom nu. Kasper vil gerne smage. Jeg tror, jeg har fået alle rigtige. Ja, men det er faktisk lidt fint. Det plejer at være sådan nogle filetstykker. Ja, det kan jo egentlig være. Nej. Den jeg havde med. Ja, det var sager, hvor er fisken hen. Men prøv lige at se min. Det er det der shots der. Da jeg blev ned, det sagde bare... Ej, Nico. I det sådan, at der er blevet ventet. Nu kan du godt holde det ud. Jeg skal lige... Hvordan slugte jeg det? Det ved jeg da heller ikke. Skæg olie der. Er udfordringen bestået? Ja, det tænker jeg. Ja. Nu skal vi have lov til at tak. Ja, selv tak. Nu kommer du næste gang med. Må vi finde noget andet. Ja. Giv den også, eller sådan noget. Abehjern. Ja.